kælderen? Nej. Hvad er det? Fortæl. Jamen, det er sådan, for lang tid siden, så var der en pige, som begik selvmord nede i kælderen. Og så nu er det så låst af og alt muligt, fordi at der er en forfærdelig stank dernede. Men altså, det er bare en skrøn. Ja. Jeg har en nøgle. Har du nøgle? Ja, jeg har hugget en nøgle. Er den så ned? Ja. Thomas, hvis der er sten, saks og papir, kom ned, Thomas. Tør du? Ja, du gør det. Jeg gør det. Okay. Fandme godt, Thomas. Ja, aftale. Seriøst. Ved du hvad, i aften, Ja. du går derned. Du har 10 minutter. Vi står og venter udenfor. 10 minutter. Du skal være der i 10 minutter. Det er jo. Er du klar, Thomas? Jeg er klar. Det er du. Ja. Det er lige ned ad døren, og så ned ad trapperne. Og så fortsætter bare løbet. Når du kommer ned ad trapperne, og så ned ad døren. Og jeg har nøglen. Pas nu godt på nøglen, Thomas. Og nu husker du, vi sidder og venter her i 10 minutter, og du kommer tilbage. Selvom det stinker. Det kan godt være, at der er en forfærdelig stank. Det er godt, det ikke er mig, der skal. Ja. Hold kæft, der stinker. Og her er sgu da ikke noget. Nu er der sgu gået et kvarter. Jeg skal ikke bare gå. Han er jo lidt så bange, han er ret væk. Det tror jeg faktisk også. Det er lige ligner ham. Ja. Kan bare gå. Jo. Hej. Hej. Har du Thomas i dag? Jeg kan bare overhovedet ikke finde dig. Nej, jeg er heller ikke til. Jeg skal faktisk lige til at finde dig. Ja. Hvad fanden skal vi gøre? Hvad, altså, det er sgu underligt, fordi det forstår jeg bare ikke. Det kan jeg ikke høre, fordi han er sikkert pjekket eller sådan noget. Ved du hvad vi gør? I aften, så går vi derned. Ja. Bare håbe på, at den ikke er låst. Hvis du nu kan finde Nej, noget. det tror jeg. Nej, vi gør det i aften. Ja. Bare hold til mig, Cecilie. Fuck, har stinker! Shit, man, hvordan kan man holde ud? Jeg tænder lige lyset. Ja. Og kæft, det stinker hernede. Ja, fy for Her vil jeg helvede. Bare hold dig bag mig, Cecilie. Shit, hvad skete der? Jeg tænder lyset. Nej, her skulle der en nøgle. Hvad fanden? Cecilie! Nej, Cecilie! Hvad fuck? Der. Nøgle. Ja. Jeg prøver. Fuck, man. Fuck, man. Cecilie! Cecilie! Åh, nej. Fuck. Jeg må væk fra det her gale sted. Ja.